Se der benet. Prøv at se benet. Nej, det står krøjet sit eget lort for skørt. Heller aldrig. Regel nummer 1, stå aldrig bag en hest. Og så lad være ro. Du må fandme ikke roe en hest. Prøv at se, ørerne går tilbage, den er sur. I kan se på ørerne, om den er glad. Ørerne er tilbage, den er ikke glad, den hest. Se, nu kommer ørerne frem. Kommer ørerne frem. Kommer ørerne frem. Kommer ørerne tilbage. Det er den for de røde heste. Den er humørsvingende, den der. Det er en kvinde. Heste er jo nutidens dinosaurer. Det er jo monster på 4 ben, der løber rundt. De er jo fuldstændig utilregnelige. Skal ikke i nærheden af den hest. Nej. Jeg redde, da jeg var barn, fordi jeg var også opvokset på en gård, så min mor tog med til ridning og sådan noget. Og ja, det kan godt være, det lyder lidt pigeagtigt. Men det var fandme sjovt. Buksbræk, det kan sige, den gør mig. Dyrene har det godt her. Jeg synes, dyrene ser pæne ud. Og der er ikke noget at komme efter, synes jeg, med dyrenes velfærd. Hold da kæft, den er stor. Nej, den er ikke. Hjemme i Danmark, der er det en lille so. Meget lille so. Er det en lille so, det der? Den store so hjemme i Danmark er dobbelt stor. Så bare gå ind. Bare. Jeg kunne fandme godt tænke mig at have en gris derhjemme. Så nu, det går ikke. Nu begynder det at angribe. Ja. Den er snart klar til at fare. Ja. Det lyder ligesom flotte fyr, når han sover. Nej, det ser faktisk også sådan ud. Han er fuldstændig velplaceret. Han kan ikke engang flytte sig hat på. Mark, jeg har ikke engang hjem på besøg. Altså, det går helt galt, det her. Også fordi jeg står storbys menneske. Prøv at høre. Er du ikke fra Der er da meget pænt. Bortset fra, at jeg er storbysmenneske. Jeg er sgu ikke så meget til det der landbrug der. Flotte fyr, han er jo fra Storbyen. Horsens. Nej, jeg er et kæmpe menneske, storbysmenneske. Jeg er ikke så meget til det der landbrug der. Han er svært ved det. Jeg kan godt forstå på farmers begejstring. Altså, det er til, han kommer hjem, tror jeg, lige i PC. Så det kan jeg godt forstå. Jeg er også glad på hans vegne, selvom jeg ikke ligner en der. Nu skal vi have et eller andet. Ja, vi skal sikkert... Skal vi drikke noget? Nej. Vi skåle med ost. Skål med ost. En skål. Det er lavet på mælken fra deres køer. Det eneste, der er ved det, er lidt tørt. Det er noget af det klammeste, jeg nogensinde har haft i min mund. Det er lidt som tør mozzarella. Det er rimelig tørt og rimelig salt. Ostetrols. Vi smager alle sammen. Inklusiv Troels Frost. Troels, virkelig glad, ikke også? Vi tager nogle stykke ost. Nej, jeg tager ikke noget. Må gå derude. Skynd dig at skyde ned. He don't like cheese. He don't like it. Yes. Spørgsmålet er det en større fornærmelse, at det tager noget ved at brække sig, end hvis det bare er undladt? Det er rigtig afslappende og skønt og frisk luft og kan lugte dyrene og der ligger halm alle vejen. Det er hyggeligt. Det er dejligt, ikke? Og det der byliv der hver dag. Det er sgu skønt. Kan du se? Ja, altså, de bor sgu ikke særlig godt hernede. Man ved jo godt, de er pissefattige. Jeg tror, det er sådan en rigtig Danmark i 50'erne, 60'erne. De byder os over i deres grøntsagsbede derovre og giver os peberfrugter, tomater og alt muligt. De er sygt gæstfrie. Og det er næsten alt for meget. Man har ikke rigtig lyst til at tage imod alle de ting, de giver, for man ved, at det er det, de lever af hernede. Så det er svært at tage imod, men man vil selvfølgelig heller ikke sige nej. 5 og 6. 6 og 6. Vi er helt oppe at køre. Det var kæmpe. Vores tur den får 7 og 6. Den springer altså af skalaen. Der ligger den.